Hej, Pia. Ja, det her det er klart en af mine yndlingsmodeller fra Noir Noir. Jeg elsker den her kjolefasong. Den er både i kjole, og så er den også i sådan en lille fin topbluse også. Men den kan bare virkelig noget rigtig, rigtig godt. Der er simpelthen smuk her omme på ryggen, så den er rigtig, rigtig dejlig at have på. Så er der ligesom syet bryst ind i, sådan, så der er heller intet, der strammer hen over brystet. Så er der de her yndige sådan, knapper nedad. Det er ikke nogen, man knapper op. De er mere bare til pynt. Og så er den her slis her fortil. Den her kjole, den har også været, altså nu er den lidt mere sommermodel her i de korte ærmer. Den findes også i lange ærmer. Og så er den altså været i forskellige blomstrede mønstre. Ja. Og nu er der altså den her på shoppen med blå og lilla blomster. Så altså small og 1,64 høj, og den er perfekt.